Jeg har lige kørt en tur til Nordjylland her til Klarup Caravan Center. Og Sten har lovet, at der er Sten. Hej Sten. Hej Per. Velkommen til Klarup Caravan. Ja, og du har lovet lige at give mig sådan en rundtur. Ja. Der kan sidde nogle campister et eller andet sted i Danmark, der tænker, Klarup Caravan, hvad er det for noget, og vil vi køre langt væk, hvis de bor langt væk, for at se det her? Så kan vi ikke tage sådan en let og luftig tur, hvor vi lige går igennem? Helt sikkert. Jeg er klar til at give en rundvisning her hos os. Ja. Jeg kan jo se, når vi kommer ind. Jeg kigger lige lidt ned, så kan vi jo gå ned og kigge bagefter. Det bestemmer du, hvad vej vi skal gå. Ja, vi kan gå en tur hernede, hvor vi har udstillet nogle af vores nye vogne. Ja. Og vi har jo valgt at satse kun på Danmarks mest solgte mærke, og det er Adria. Ja. Og igennem sæsonen, der kan vi præsentere alle modeller, som Adria de har valgt at tage til Danmark. Så i løbet af en hel sæson, så vises alle Adria-modeller her i Danmark. Det er jo simpelthen den mest solgte campingvogn. Det er den mest solgte campingvogn. Hvor mange modeller taler vi om sådan i? Adria præsenterer 43 modeller her i Danmark. Og i løbet af sæsonen, der er de som sagt alle vist her i Klarup Caravan. Ja. Jamen, vi kan lige tage en hurtig rundtur herinde i vores store hal. Ja. Hvor vi også har præsenteret, jeg mener, det er 25 nye Adria, som står herinde. Som står inde i selve hallen her. Og alle er 2019-modeller, som står herinde. Okay, så der kan man gå i fred og ro og kigge på forskellige størrelser og indretter. Ja. Er der noget system i, som de er sat op? Nej, det er det ikke. Det er ligesom, vi kan få dem til at passe, for at vi stadigvæk kan få vognen ud, uden at skal tømme hele hallen. Men det er måske en meget god idé, fordi der er nogle gange, hvis man har dem i systemer, har jeg hørt fra campister, så skal de kigge på en køjevogn eller en enkeltseng, og så kigger de kun på dem. Ja. Her kommer man til at gå ind i vogne og se indrettet, som man måske ikke lige havde troet lige kunne være sagen. Ja. Og vi har heller ikke delt dem op i, kan man sige, Adrias fire modeller, Aviva, Altea, Adora og Alpina. De står også blandet imellem hinanden. Okay. Det kunne jo godt være, at der var nogen, der var måske gik efter en Adora-serie, men så alligevel kom ind i en Altea-serie eller omvendt, og så fandt den rigtige vogn. Jeg skal bare lige kigge. Nu ved jeg godt, at Henning, indehaveren her, elsker. Det er hans samleobjekt. Der står her på et par gamle motorcykler. Ja, en Vespa og en Skoda. Ja. Ja, og en Victoria, og så den gamle Volvo 544. Og kan man huske sådan en, som man oppe i årene? Sammen ikke. Som ikke sammen, helt ung. Helt ung, nej. Nej. Og det er jo en dejlig hal, at folk kan gå her, synes jeg, og kigge ind i vognene og ligesom gå frem og tilbage og finde ud af, hvordan det ser ud. Lige nøjagtigt. Og det er et bredt udsnit af deres modeller. Både køjer, enkeltseng, dobbeltseng. Ned i de helt små actionmodeller. Og som sagt, vores nye verdenspremiere, som blev præsenteret på messen i Herning. Den længere model. I 391 LH'en, som er lige en storbror til den mest solgte 361 LH'er, som der har været stor respons på. Hvad skyldes, at lige den serie er blevet populær? Jamen, det er jo en lille, let rejsevogn for to mennesker til at kan komme rundt. Og den har et lidt utraditionelt udseende i forhold til de almindelige campingvogne. Ja, det skiller sig ud. Ja, det gør den. Og det er ligesom det, folk de vil gerne have noget, der ser en lille smule anderledes ud end den traditionelle campingvogn. Og derfor så sælger den rigtig godt. Ja, så har vi lige valgt at sætte et lille Rapid 260, som er det også et lufttelt, som er meget hurtigt at slå op, hvis man lige skal have et sted, hvor man kan sætte sit fodtøj. Ja. Ja, man kan sidde, hvis der er en by, og man lige skal sidde derude og have en kop kaffe, så er det jo fint, ikke? Ja. Og det kan man sige, kan man få til nogle fornuftige penge. Ja. Hvad siger du fornuftige penge? Hvad er det? Det er 14,95, som vi kører det på tilbud til lige nu. Ja. Så er der nogen, der står og mangler et hurtigt lille rejsetelt, så kan de komme til klar. Jeg skal lige se det ind i. Der er en luftkanal i det, ikke? Der er en luftkanal, ja. Ja. Som kører op der, så det er bare kørt i teltskin, og så pumpe den op, og så slår pløkker i, så står den der. Jamen, det var så lige vores vogn. Ja, det er dejligt at kunne gå og se. Det vil sige, at I er specialiseret i Adria. I Adria, kan man sige. Det har vi.
Og i stedet for at have flere mærker, hvor I ikke har så mange af hver, så har I stort set hele programmet i Adria? Vi har hele programmet i Adria, ja. Og det kan vi også mærke, at der er mange, der... Vores kunder kommer langvejs fra efterhånden, og det er simpelthen fordi, at vi kan vælge at vise hele Adrias modelprogram. Ja. Så vi har som sagt kunder fra hele Danmark af. Ja.